Hej og velkommen til den her video. I tænker nok, hvem er den grå fjordhest, der er her. Det er Imke, og jeg hedder Freja. Imke og jeg, vi har kendt hinanden i 2 år. Imke, hun er 20, og jeg er 17. Imke, hun er en all-around hest, hvis man kan sige det. Hun kan både køre for vogn, ride ture, springe og lave dressur. Hendes yndlingsting efter en god ridetur er helt klart at ligge og rulle sig ude på hendes folk. Imke er en rigtig sød og rolig fjordhest, men hendes værste mareridt, det er helt klart skraldespanden og trommer. Imke og jeg kan også godt lide at springe i skoven. Imke kan også rides i Cordeo. Men vores yndlingsting er helt klart at komme ud i skoven. Og jeg må nok også indrømme, at vi begge to elsker at have fart over feltet. Vi synes simpelthen, det er så hyggeligt og sjovt. Tak fordi I gad at se med på min lille introduktionsvideo her på YouTube. Hej!